10 kampe, vundet 5 af disse, og 2 af dem via knockout. Giv ham en kæmpe hånd i det blå hjørne, Anatoly Budian! Og i det røde hjørne står en bokser fra England. Han er 26 år og i aften var indtil 75,5 kilo. Han har bokset 6 kampe og vundet dem af sammen. Så giver ham et stort bifald, Mark Davis! Kampens dommer er Søren Sagmann, Per K. Hansen og Jan Christensen. Kampleder er Søren Romlof. Første omgang. Ja, Jimmy Bredt, så er vi altså i gang med den første kamp her imellem Mark Davis, som bokser ud af det røde hjørne, og så Anatoly Budian fra Ukraine. Mark Davis er jo fra Wales. Søren Rommelhoff er kampleder, og det er altså Mark Davis i de hvide bukser med de hvide handsker, og så er det altså Anatoly Budian fra Ukraine i de blå bukser. Ja. Jimmy, en kamp i supermellemvægt går over 6 omgange. Hvad skal vi have forventninger til den her? Jamen, jeg tænker, vi skal have noget teknisk god boksning. Og den ene er mere sådan russeren. Meget hårdslående, faktisk. Waliseren danser og skal holde sig væk, kan man se. Han skal ikke ind og lege med ham der, ukraineren. Mark Davis i de hvide bukser har jo altså 6 kampe og 6 sejre. Der er ikke så meget pjat med ham. Han har vundet det hele. Og han er jo ligesom ankommet her til Frederiksberg og til København, fordi han jo faktisk har en promotor, som har et samarbejde med Bettina Pallen, med Jordan Winters, som er en af dem, som Bettina arbejder med. Og derfor har Mark Davis fået chancen her i dag. Åh, hvor fedt. Men der blev han altså ramt der. Ja. Waliseren. Развернись, номинат, там угол. Развернись, влево, вправо. Сразу на пространство, Толь, на пространство. Ukraineren i de blå bukser, han har en rekordliste, der siger 5 sejre, 2 af dem på knockout, og så 4 nederlag. Og den ene gang er han blevet slået ud, og så har han en enkelt uafgjort. Okay. Men der er måske noget rust, for han har ikke fået så mange kampe her på det seneste, Budian, så det får han ikke rigtig vist fra starten af. Han virker sulten nok. Ja, han går frisk til den. Атака через защиту. Вот, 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 вот. Вот это нужно. Расслабься, расслабься. Ты иди, низ его, и здесь наказывай руку. Не принимай. Качай, качай спину. Han mangler lige 2 centimeter ved liseren til at ramme ham rigtigt. Вот, хорошо. Ja, afventer en anelse. Vil lige se kampen et andet og se modstanderen et andet. Вот это нужно. Вот, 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 то, что нужно делать, правильно делать. Дергай, дергай его. Вот, вот это нужно. Так же, дергай, дергай. Вот, вот. Ja, Ja, så er vi i gang. ja, det er vi. Ja. Og det var ikke det prangende. Men de skal selvfølgelig lige se hinanden an. Ja. Anatoly Budian er fra Odessa i Ukraine. Mark Davis jo, som nævnt, fra Wales. Og Mark Davis seneste kamp, det var i den 7. september i år, hvor han vandt over Karami i en kamp i Swindon. Så han har sådan lidt mere kontinuerlig boksning i øjeblikket. Ja. Расставь спинку, вот, вот это, расставь спинку. Там канаты. Хорошо.
спину, он сейчас активный. Расставь спинку. Вот, хорошо, отлично. Хорошо. Nu er han gået over til som højrefodsbokser ukraineren. Ja. На пространство выйди. На пространство только спина. Живот, говорю же. Бей там, работай. Det er lidt rodet lige nu. Хорошо было, отлично. Бей там, работай. Там канаты, уйди с канатов. Уйди с канатов. God dyb. Уйди с канатов. Не стой там, Толя. Det bliver han lige ramt selv der, Ja. Mark Davis der. Så er lige ved Не стой tændingen. возле канатов. Двигайся на пространство. Ja. Хорошо. Двигайся на Altså, det er пространство. ikke en ufarlig ukrainer, som Mark Nej. Davis er op imod. Nej. Спину расставь, винти. Качай спину. Men det, du nævnte i første omgang med, at han måske var manglet et par centimeter, det er som om, at han er gået lidt længere frem, Mark Davis. Не бросайся, вот. Вот там его держи на канатах. Шаг назад, шаг назад. Шаг назад. И опять качай. Качай спину. Вот, хорошо было. Опять качай, качай. Вот, Og хорошо. god dyb der fra ukraineren. Ja. Jeg kan godt se, at han mangler lige lidt, ikke? Waliseren. Jo, Вот, хорошо, отлично. На канаты держи. men hvis man får ind i tændingen, så kommer respekten også helt naturligt. Ja. Хорошо. Вот, хорошо. Толя. Хорошо. Да, отлично. Развернись. Пространство ставим. Качай, качай спину. Den så også godt, den der. Men den sad ikke rent, desværre. Хорошо. Канаты не ходи туда. Держи. Качай. Вот, хорошо было. Ты бей туда, да, работай. Не стой там, не принимай столько, качать. God højre der for Вот, Waliseren. вот, как ты завелся, давай, давай. И в живот ему левой. Вот здесь вот. Концовка. Хорошо. Ja, så fik vi anden omgang overstået. Mark Davis fik vel lidt mere respekt for ukraineren, som kampen skred frem. Ja, det må man... Det synes man godt, man kunne se. Hva? Ja. Og det gør vel også lidt ved altså den forberedelse, der trods alt har været, at man pludselig ser modstanderen ændre fodstilling og hellere vil have det andet ben forrest. Jo, selvfølgelig gør det det. Og det skal også noget, man lige skal vende sin boksning til, selvfølgelig. Ja. Men helt klart, hvis han gik 2 centimeter lidt tættere på, når han bokser ham udefra, så vil han kunne ramme med hans jabs og hans kryds. Ja. Двигайся, не стой. Tredje omgang. Не надо, качай спину, говорю. Качай спину. Не торопись, подведи канатом, потом бей. Yes. Ja. Det er i hvert fald en meget åben ukrainer, som Да, хорошо. Mark Davis står overfor. Det er med handskerne langt nede. Ja, men når man ikke bliver ramt rigtigt, så Хорошо. behøver man jo heller ikke at have hænderne op. Men det er jo også det, der er det farlige ved det her. Det er jo, at lige pludselig, så er der jo en, der rammer. Ja. Вот, хорошо. Det her for eksempel, ikke? Ja. Og nu er vi igen altså tilbage i den almindelige højrefods Ja. stil fra ukrainernes side. На канаты ведет. Работай там. Развернись там, Коля. Хорошо, еще. Хорошо было, да. Бей там, Толя, он тебя бьет не туда. De kommer alt for tæt på hinanden, Ja. så de kan
kan de desværre ikke bruge armene. Хорошо был, да. Хорошо, да, вот это нужно сейчас. Сразу выходи вправо, вправо выходи. Вправо там угол. Хорошо. Хорошо так же. Да, бей там, бей корпус. Бей корпус, Коля, бежи. Качай, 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 качай спинку. О, вот то, что нужно. Через уклон атака. Через уклон, да, 2-3. Хорошо. Бей там корпус. Som om de er gået lidt i stå begge to. Ja, trætheden har sådan allerede meldt sig her Хорошо, отлично. i tredje omgang. Снизу право. Tredje ud af 6 omgange. Og som skrevet står på skærmen, 1 minut tilbage. Да, вот это хорошо было. Не стой, вот хорошо, еще. Да, Толя, правильно. Да, хорошо. Хорошо, бей право. Det er en svær distance at få noget ud af det på. Ja, det er det. Вот же самое отлично, Толя, Sådan получается. Romanov vinder. Meget rodet. Ja, Живот, голова. Живот, голова просто. Руки собраны, давай еще. Вот, хорошо. Да. Руки, качай спинку. Хорошо. Там бей, как ты бил его возле канатов, Толя. Бей право здесь. Да, еще туда. Хорошо, еще. Хорошо. Отлично было, хорошо. Altså, i mine øjne, der er den meget lige. det er meget, meget lige kamp. Ja. Jamen, det er ikke bare sådan, så Mark Davis her får en ren walkover mod en mand, som ikke har bokset så meget på det seneste. Nej. Что нужно делать здесь? Hvor længe siden sagde du, det var, at Ukraine havde været i gang? Jamen, det er altså ikke, han har ikke bokset siden 2. oktober 2021. Det er også længe, Det ikke? er lang tid, ikke? Ja. Давай ему правой здесь. Правой. Og en ting er selvfølgelig at stå i træningslokalet og spare med sine markere. Men det er altså noget andet at stå i en boksering igen Ja. flere år efter. Переднюю. Давай. Det er ikke bare lige. Макни передний. Дай так. Хорошо. Det er også bare huller i luften nu. Ja. Og ikke meget for at få fronten imod ham, han får vendt sig rundt nogle gange. Ой, хорошо. И задний перкот в голову. Вот, видишь? Вот туда вниз. Бей там, бей в живот. Если у тебя хорошо заходит. Вот, еще. Все, давай, Толя, вот сейчас он устал, ты танцуй. Вот, хорошо. Собраны ручки. Качай спину. Скачи уклон, потом атака. Ой, хорошо, да. Вот, хорошо, бей там. Сверху бей, еще. Altså, hvis Waliseren er smart, så hver gang, at han Ой, хорошо. prøver at gå frem, ukraineren, så skal han bare krydse ham med slaghånden. Jeg tænker, han ligger godt til. Ja, Хорошо. det er alle højrefodsboksere. De kan løbe lige ind i modstanderens højre. Вот, хорошо. Бей его, Толя, Men det kan den anden omvendt Ja. også. Han kan jo også bare slå sin venstre Ja. direkte på kroppen. Вот так же, возле каната, он не уйдет. Не давай думать. Апперкот. Ja, Mark Davis har altså problemer med at for alvor få løst op for kampen. Ja, Og finde den rigtige afstand til at kan få noget seriøst Уклон slag. атака. Ой, хорошо. Уклон атака. Вот, хорошо. Еще бей его туда. Снизу. Хорошо, так же, еще бей туда. Отлично, Толя. Качай, потом атака. Уклон атака. Уклон, потом атака. Ой, хорошо. Да, вот так. Здесь, он ушел. han har i hvert fald gode ben, Waliseren, til at danse væk. Ja. Han har stadigvæk overskud. Живот бей. Он вниз опускай. Хорошо. Ja, så fik vi overstået 4 omgang.
Og det er ikke med noget entydigt billede af, hvem der er forrest. Nej, det er... Jeg kan ikke sige, hvem der... Nej. Så lige nu er det jo altså i hænderne på de tre sidedommer, Søren Saugmann, Torben S. Hansen og Jan Christensen, som på et tidspunkt om... Femte omgang. Правый показал, дал левый. Правый покажи. Кто ты делал двойку? Правый. Вот так, да, то же самое. Men det er lidt sjovt, at han skifter stilart efter hver omgang. Ja. Хорошо. Det er sejt. Там работай, пусти его. Han er lige ved at teste, hvad der er bedst. И бей. Til de næste par kampe, han skal. Det er der sgu ikke noget af det, der er lige nu, der er bedst. Уклон, потом вот так. Вот так, да. Уклон, хорошо. Siger du til mig, at det var bedre, at han bare gjorde det på flade fødder? Уклон, потом вот так. Вот, хорошо. Ой, хорошо, да. Вот. Вот, бей снизу. Толя долго ждет. Левый снизу идет. Вот, хорошо. Бей его право, он все бьется, Толя. Еще бей, не жалей, дай. Вот, еще туда. Локтем, Og får den lige lidt med albuen. Alt får lov til at virke lidt. Нет, через уклон. Уклон, потом это. Вот это нужно, ну. Jamen, det er stadigvæk Mark Davis, der ligesom er oppe på topspidserne. Det er det. Men Godt kryds derfra. Ja. Wallison. Вот это, право показал, лево. Право-лево, право-лево. Вот, хорошо. Вот, хорошо. Вот, три нужно. Раз, два, три. Men det meste, det er skyggeboksning. ja, der er ikke så mange slag, der rammer. Вот, хорошо, видишь? На пространство сразу. Право двигается. Качаю, вот. 1 minut tilbage af næst sidste omgang. Убирай голову после этого. Хорошо. Вот. Вот так, да. Ну, попал. Попал в него. Mark Davis i rigtig fin form, men uden for alvor snært i handskerne. Бей правый там, да. Jo, ukraineren, han bliver bare ved med at gå fremad. Altså på flade fødder, Ja. men han går fremad hele tiden. Ja. Да, бей туда, правильно, Толя. Вот, хорошо. Бей туда, лево, справа, неважно, бей. Концовочка. 10 секунд, Толя. И уклон после этого. Ja, så har vi altså en omgang tilbage med opgøret mellem Mark Davis i de hvide bukser fra Wales og Anatoly Burdyan fra Ukraine. Det er ikke nogen nem opgave at være dommer her. Nej. Prøv at se det med albuer, der lige får en gang imellem. Ja. Når de er så tæt på hinanden. Ja, De kan ikke nå at dreje hånden oveni ind. Så får den med albuer. ja. Ja, altså kan det hele blive afgjort i den sidste omgang? Altså er det så tæt, så er den, der leverer det bedste sidste aftryk? Jeg tænker, der er en snært af føring i rødt hjørne fra. Ja. Og nu så begge bokser en stor hånd på vej ind mod 6. og sidste omgang. Så vi må se, om Burdyan han vil sælge sig selv lidt dyrt og gå efter det. Det skal han. Ja. Бей там, Толя, ищи судью. Han har fået en ordentlig øjenskade Ja. mod Wallison. Да, Det er есть. lige ramt der, Med huderne. Ja. Бей туда, слева сбоку. og den skal måske kigges på. Левый сбоку, Толя, там сечка. Ja, den skal vi lige kigge på. Søren Rommelhoff dikterer lige, at vi må have stævnelægen til at komme og kigge.
Толя, задача выиграть. Ты можешь выиграть. Ты понял? Делать чего больше, у него концентрация. Kommer stævnen ind. Lidt Jørgen. Ты понял? Lindgaard Kielsen op og kigger på Mark Davis øje. Ja, fint. Han får lov til at bokse videre. Ja, det er fint. Jørgen har set det, der har været. Ja, den er... Også så længe det ikke er inde i... Nu går Budjan efter Så den. skete der inde i... Ja. Men så får kampen jo i den grad også lov til at udvikle sig. Og det er jo tæt på at være almindelig street-slagsmål. Ja, prøv at se. Не давай дышать. Не давай дышать. Men det er jo også ukrainers mulighed. Det er jo at få den stoppet ved en øjenskade på den anden. Ja. Бей туда, бей сечку, сечка. Og i realiteten så er waliseren, han skulle bare holde sig væk. Bare ud af danse. Væk. Ja. Som jo faktisk har gjort rigtig fint hidtil i kampen. Давай, получается, получается. Men det, man kan godt se på ham, at det generer ham selvfølgelig Ja, med selvfølgelig gør øjenskaden. det. Ja. Og den er heller ikke... Den er ikke... Det er ikke en lille en, den der. Nej. Бей снизу. Den er svær, for den er faktisk gået hen og blevet rigtig grim for ham. Så er Romlof lige ind og kigge igen, men Давай, Митя, что там? kampen får lov til at fortsætte. Ой, хорошо. Ja. Den er hård. Det er en hård ind at skulle bokse færdig med. Jo, men han lægger ikke mærke til det. Nej. Andet end, at han er irriteret over det, der kommer ind i øjnene. Давай, бей, вот. Men, Бей его сверху, бей, еще туда. Бей, altså, de gør jo ikke ondt sådan noget. Nej. Du mærker det ikke. Это крайний раунд. Der er stadig 45 sekunder. Ja. Det er lang tid. Ja, og man kan se, at han kniber øjnene sammen i håb om at få renset ud, så han kan se lidt. Твой, крайний раунд, твой, Jamen, han Толя. ser sikkert kun med et øje nu. Левша его делай. Левша и встань туда с левой руки. Да, давай. Budjan er på jagt Ja, efter at se, om man kan få afgjort kampen til sin fordel. Mark Davis kæmper med alt, hvad han har kært, og masser af blod i øjet. Давай. Ja, en dramatisk udvikling på denne her sidste omgang. Еще концовку собирай. Собирай Her hvor vi er концовку. inde i de sidste sekunder. Еще раз, Толя, Men det ser ud концовка. som om, at Mark Davis har reddet stormen af. Der fik vi Ja, det gjorde han. det sidste